lidt sent, vi kan med lave sang i studiet. For jeg cruiser gennem city i en Rover. Da jeg må ramme det stream, vidste det var over. Siden 1. maj har jeg ikke været sober. Mig og Katte ind på klubben, og vi skåler. Hvor man det er en svagende flex. Kommer ind på klubben med min damn fucking ex. Danmarks største streamer har ikke brug for flex. 10.000 timer giv fra chal til checks. Scorer 2 bad bitches ind på klubben, kan de bare en. Altid fyr med på kontrakten, hvor det ikke bare en. Havde 9 bad bitches, nu det bare en. Fuck at stå i kø i besøg, ja vi går bare ind. Cosign af Casey, helt og smat december på P3 og på TV. Det er GG, krøbet ind i Pratteren og CC. Hun var stå beskeden, lidt ligesom at hun var CC. Og den bad bitch gør sådan ting som det var til. Opmærksomhed. Der kommer alle der facer og igennem der er en, døren. der lige spawner. Jeg skulle nok have vidst det. Da jeg må ramme det stream, vidste det var over. Siden 1. maj har jeg ikke været sober. Mig og Katte ind på klubben, og vi skåler. Hvor man det er en svagende flex. Kommer ind på klubben med min damn fucking ex. Danmarks største streamer har ikke brug for flex. 10.000 timer giv fra chal til checks.